Under mit tegnefelt har jeg min kommandolinje. Det er den serie hernede med tekst, som du kan se. Det er her, hvor der står kommando med kolon. I øjeblikket har jeg ikke nogen aktiv kommando. Jeg skal altså finde min kommando og lave nogle multi-steps igennem kommandoen. Kommandoen vil hele tiden spørge mig, hvad jeg ønsker at gøre i kommandoen. Og så skal jeg lave nogle forskellige valg. Som for eksempel, jeg går op på ribbonet og trykker på line. Så snart jeg har trykket, så kan I se, at kommandoen dernede spørger mig, hvor jeg vil specificere min første linje. Det jeg bør gøre er at trykke på skærmen, hvor jeg ønsker at starte min linje, og trække linjen med musen. Du vil kunne se nu, at nede i kommandolinjen beder den mig om at specificere anden punkt på linjen, og jeg kan nu trække min linje rundt på tegnefeltet og trykke på nye punkter hver gang. Og sådan kan jeg blive ved, indtil jeg ønsker at afslutte min kommando. For at afslutte kommandoen i AutoCAD, kan jeg enten trykke på mellemrumstasten, Enter, højre klik og gå videre på den måde, jeg lige har vist. Og som man kan se nu, er der nu ingen aktiv kommando i bunden af kommandolinjen, der står bare kommando. Når du skal starte en ny kommando, er det en god idé at være sikker på, at ikke andre kommandoer er i gang eller aktive. Hvis der er en kommando, der er i gang, det kunne fx være line-kommandoen her, men jeg ikke vil ønske at bruge den, så skal jeg trykke på Escape-knappen på mit tastatur. Nogle gange er det nødvendigt måske at trykke på Escape-knappen 2 gange, for at være sikker på, at jeg ikke har nogen kommando i gang. I tillæg til, at vi lige har set på kommandolinjen og brugen af den, så kan vi også kigge på, at der er tillæg til en kommando, når jeg er i gang med kommandoen. Jeg tager for eksempel min linjekommando, og jeg har klikket et par gange her, og nu kan jeg se nede på kommandolinjen, at der er forskellige tillæg. I parentes står der undo, som betyder, at jeg faktisk kan gå et skridt tilbage i min kommando. Ved at trykke på U, som står for det store bogstav, altså forkortelsen for undo. Og jeg går et skridt tilbage i kommandoen. En anden måde at komme ned i kommando options på, er ved at højreklikke og gå den vej igennem på undo, finde den der igennem. Altså højreklik på din mus. Du har også mulighed for at cancele og editere dine punkter. Brug af forudstillede indstillinger i en kommando vil jeg nu prøve at vise i forhold til at tage en cirkelkommando. Jeg laver en 2-punkts cirkel med center og en radius. Og jeg tager den en gang til og laver endnu en. Men kig hernede på kommandolinjen, der har jeg nu en mulighed for at indtaste min diameter. Den har altså husket min radius fra sidste cirkel, og hvad er forudstillingen til det? Jeg højreklikker altså bare og har valgt den forudstillede 2 enheder for radiusen. Og på den måde bruger man forudstillede indstillinger i sin kommando. Kommandolinjen i Windows her er indstillelig i forhold til højden. Jeg kan trække i den og få endnu flere kommandolinjer med, som jeg har været igennem. Eller jeg bare har de sidste 3 linjer i min historie. Det kan gøre, at jeg altid lige har mulighed for at kigge 2 skridt tilbage, og det er måske meget rart. Jeg laver også altid en historie.
af alle kommandoer, og der kan jeg trække den herover i højre hjørne med scroll-værktøjet og for at kigge igennem alt min kommandohistorie. Jeg kan faktisk også trykke på en F-funktion F2, og der får jeg et tekstvindue op med, der indeholder hele historien omkring mine kommandoer.